Jeg holder faktisk meget af reality-folk generelt, og jeg vil gerne give dem en udstrakt hånd. Hun så sin datter blive skampulet på national tv. De filmer for at få dem til at danse. Han var med i Paradise Hotel. I dag er der ikke nogen, der ved, hvem han er. Hun så sin mor blive konfirmeret. Hun så sin far. Nej. Han så sin familie udstille sig selv på tv. I dag må han slås for penge. Så mange traumatiserede liv, der kunne være undgået. Støt abort. Allerede nu har vi forhindret 1200 reality-programmer i 2031.